Nu er foråret kommet, og vores campingvogn her, den har været ude at køre hele vinteren, og det gør, at den er rigtig, rigtig snavset. Men når solen kommer, så bliver man altså også nødt til at gøre campingvognen ren. Og vi skal teste nogle produkter, og det er de tre produkter her. Et af dem, det kender I sikkert i forvejen, den hedder Maxi 3. Den har været brugt til at rengøre campingvogne både indvendige og udvendige i rigtig mange år efterhånden. Men Maxi 3 har faktisk fået nogle søskende, hvis man kan kalde det det. Det har fået et produkt her til at desinficere vandtanken. Det skal vi ikke teste i dag, det skal vi teste på et senere tidspunkt. Og så har det fået en autoshampoo eller en caravanshampoo med voks. Og det er den, vi skal bruge i dag til at gøre campingvognen ren udvendig. Autoshampooen her, den er rigtig god til at bruge her til foråret, når man skal rengøre campingvognen inden sæsonen går i gang. Og til efteråret, når man har været ude at køre med sin campingvogn, eller den skal væk fra fastlæggerpladsen. Maxi 3'en her, det er den, man bruger i løbet af sæsonen. Hvis den lige har fået nogle striber, eller der sidder noget skidt og møg, man gerne vil have en fugleklat, eller hvad det skulle være, både indvendig og udvendig, så er det Maxi 3'eren, man bruger. Og desinfektionsmidlet her, ja, det vender vi tilbage til på et senere tidspunkt. Det eneste, jeg mangler nu for at gøre det her komplet, ja, det er en spand med 10 liter vand og et deciliter mål, fordi jeg skal kun bruge 1 deciliter til 10 liter vand. Og jeg skal også lige huske at sige, at du skal slet ikke være bange for at bruge det i din indkørsel, fordi det er faktisk biologisk nedbrydeligt. Så det skader slet ikke miljøet. Så skal vi se. Nu døber jeg den her gode vaskebørste her ned i spanden med min blanding af sæbe og vand. Hold da op. Den har godt nok tiltrukket sig en del snavs her i løbet af vintersæsonen, må man sige. Så nu har jeg vist et par timers arbejde foran mig her. Med at få den her flot og hvid igen. Jeg bruger så sådan en børste, som der kan komme vand igennem. Og det er jo, lige nu bruger jeg det jo ikke. Men når jeg så skal skylle vognen af bagefter, så er det altså rigtig svært, fordi så kan man komme ind i alle krogene. Men indtil videre ser det i hvert fald ud som om, det løsner skidtet rigtig godt her. Og hvis de der små hjørner og kroge skulle være lidt svære, så kan man jo altid tage den bløde side af en skuresvamp og bruge den i stedet for. Men endelig husk den bløde side, så man ikke skraber i overfladen. Og jeg kan også sige, at det har ikke nogen kras lugt eller noget. Faktisk kan jeg slet ikke lugte det her. Så på den måde så er det jo behageligt at arbejde med i hvert fald. Det skal også lige siges, at produktet her, det skader altså ikke vinduerne. Men nu vil jeg så til at skylle af. Og der er den her altså rigtig smart, for der kan jeg lige køre den over på her. Og så er der altså rent vand, der kommer ud hernede i den ende her. Det gode sådan vokschamper er jo også, at den både vasker og beskytter på samme tid. Så man skal ikke i gang med at vokse vognen igen bagefter. Det var så bagenden. Nu er den sæbet vokset og skyllet af og klar til at køre. Men jeg mangler altså lige 3 sider mere, så jeg arbejder videre. Nu er der gået knap en time, og se lige den flotte hvide campingvogn, der står bag ved mig her. Da jeg startede, havde jeg faktisk ikke troet, at den kunne blive så hvid igen, men det kan den faktisk godt. Det eneste, jeg har brugt, det er det her autoshampoo, en rigtig god børste, en spand med 10 liter vand, en skuresvamp til de mest genstridige pletter, og selvfølgelig masser af rent vand til skylle efter. Og igen, den her autoshampoo er med voks, så det betyder, at den faktisk beskytter overfladen på campingvognen hele sæsonen.